Og det her område, jeg står i lige nu, det er et af paintball-områderne, og der ligger et mere lige herovre bagved. Og jeg har aldrig været med til at spille heroppe før, men den blå tynde, der står der, det skulle være en base, og nede i den anden ende, det vil sige deromme, er der yderligere en blå tynde, som er en base. Og det er der, teamsene ligger ud fra, og så skal de så ellers op og skyde hinanden og erobre de her områder her. Det bliver ret spændende at følge. Jeg har i dag en marker, der hedder Johnny, som lige nu står heroppe og er ved at fylde pistolerne op med luft, så de er klar til, når holdene de ankommer. Men før vi har paintball, vi har faktisk to arrangementer med paintball i dag, så har vi også et noget, der hedder Bow Attack, som foregår med bue og sådan nogle specielle pile med en gummiklods i enden der, så det gør, altså folk ikke kommer til skade, når de bliver ramt, som foregår på banen herovre bagved. Jeg skal nok lige prøve at se, om jeg kan få lavet en video af den også. Men jeg er ret spændt på den her dag her. Det skal nok blive sjovt, tænker jeg. Håber jeg. Jeg er faktisk ikke i tvivl om, det bliver. Men ja, det var lige en kort introduktion i, hvad min dag den kommer til at gå med. Det heroppe, det er så bane 2. Og det heroppe var både noget, der paintball også kommer til at foregå, og så det her Bow Attack. Og jeg har været rundt og lægge nogle pile ud allerede her fra starten af, sådan så de har lidt ekstra pile mod dem, de har fået, når de kommer. Og lige hen bag den væg der, der ligger der tre. Der ligger tre bag campingvognen, som står der. Og bilen, der står derinde, der ligger også tre pile, så de har lidt at kæmpe med. Og som nævnt, så er jeg ret spændt på, hvordan det her det kommer til at gå, men jeg er sikker på, at det nok skal blive godt. Jeg har lige valgt at gå lidt væk, fordi jeg er ikke sikker på, at Johnny er løs at komme med i den her video her, og det er fuld respekt for. Så derfor så er det kun mig, jeg ser i dag. Jeg kommer heller ikke til at filme under selve arrangementet, fordi det er heller ikke sikkert for, at de bruger sådan det. Det er også noget, der skal respekteres. Men lige en lille hurtig opdag.